Tak for det. Steffen og Jonas, I er de første på tankkronen til den her kamp efter coronapausen. Man frister til at spørge, hvorfor er det? Jamen, vi har jo bare ikke kunne vente med at komme ud og se noget ordentligt fodbold. Vi har gået rundt derhjemme i haven og ventet på at komme ud og se AGF, og så støtte op om byens hold. Hvordan bliver det at skulle se fodbold på den her måde? Det er jo meget anderledes, end hvad I er vant til. Håber I at kunne bringe stemningen helt over på Sears Park hernede fra? Ja, det gør vi da. Vi håber da selvfølgelig at kunne støtte op om drengene, og håbe, at de ved, at vi sidder 500 biler hernede. Og at det måske giver en smule, i stedet for at man sidder hjemme i stuerne. Så giver det lidt fællesskab. Man kan sige igen, det beviser jo, at vi er jo en stor klub og en stor by, og store klubber og store byer, de kan sådan noget her, samle mange mennesker, så det bliver fedt. Jeg synes, det er fedt at komme herud og se, at det er så mange fans, der savner fodbolden, lige så meget som vi gør. Så det er fedt at komme herud og se dem. Når I nu ikke kan møde fansene på samme måde, som I plejer at gøre, hvordan er det så, altså den måde, I mærker deres støtte på nu, hvordan er den? Vi føler altid, at vi har et rigtig, rigtig stort støtte. Så får man det bare bekræftet, at man kommer ud her og ser hvor mange mennesker det virkelig er. Så det er fantastisk. Michael, hvordan har du det med at skulle være konferencier til det her arrangement? Jamen, jeg synes da, det er en udstykt fornøjelse. Jeg bliver da helt beæret hver gang, at direktionsgangen den kalder på mig. Jeg er bare ude og strænge igennem det, for det glæder jeg til. Så håber jeg, at vi er alle en god oplevelse, vi har. Og så også, så snart vi kan komme ind på stadion igen, så sørger for, at vi stormer ind, så vi er også klar til at tage noget af det. Flotte for her ingenting. Til gengæld appeller. Der er mål! Det er kæmpe, kæmpe overblik af Simon Pissinger. Jesper Elka, Zoom og så AGF. Nu har det stået sin prøve her, og de er i fuld gang. Hvordan er det kommet fra start? Det er faktisk gået overraskende godt. Vi var jo spændt på det. Vi har aldrig prøvet det her før. Der var der lidt fart på, lidt stress på lige op til kick-off, men alt i alt, så er det faktisk gået over al forventning. Hvordan er det at kunne observere alle, ja nu kan vi ikke se fans herude på lægterne, men at de sidder derhjemme og hæpper? Ja, men vi kan sige, at vi har grint lidt af alle de sjove episoder, der har været hjemme for stuerne. Fansen er jo bare fantastiske, og de er jo med på den her rejse, og det er mega fedt at være en del af. Højre. Godt spillet til Jakob Andersen. Første gang vi for alvor ser ham i løb. Her kommer Patrick Mortensen! Og så udligner AGF! Og jubelbrølende flænser Sears Park. Patrick Mortensen, AGF's topscorer, med et mål, der ændrer det hele. Ja, det ændrer hele perspektivet. Det er et vidunderligt angreb. Det er et meget, meget fornemt angreb. Og kæmpe jubel på tankrogen også. Drive-in jubel, virtuel jubel. Jeg kunne mærke den her opbakning, I har mødt ude i byen, velviden at fansene har vidst, at de ikke kunne komme herud, men nu møder du dem faktisk også over på skærmen derovre. Ja, det var fantastisk. Min kone og min datter var ude og cykle en tur, da jeg kom hjem og sagde, at det var helt vildt, så mange der gik rundt med AGF-tøj på i parker og biler, der kørte med flag og sådan nogle ting, så det varmer mit hjerte helt vildt, og vi har jo hele tiden vidst, at de kiggede på os, så jeg er da glad for, at vi kunne give dem bare lidt at juble af. Og jeg fik da også lige kigget en gang over på skærmen et par minutter efter, for der stadig var nogen, der sad og jublede, så det var jo det er fedt, og det er dejligt at mærke den opbakning.